Hvem sidder der bag skærmen med klude om sin hånd? Med læderlap for øjet og om sin sko i bånd. Det er som en Jens Weimann, der er sin sure nø. Med hamren må forvandle de hårde sten til brød. Ja, Christian Rusbjerg og undertegnet Øjvind Aargaard, altså harmonikanørderne, er i dag taget helt til Holbæk ude på Sjælland. Der har vi fundet en gæst, som vi synes, det kunne være rigtig interessant at tale med netop nu her. Og det vil vi gøre i denne her episode nummer, det ved du, Christian. Vi er på nummer 27 indtil videre, så vi er jo tilbage igen, og still, eller ikke still going, vi prøver at komme i gang igen, kan man sige, strong, stærkt. Ja, det skal nok gå. Er det ikke sådan? Men samtidig vanligt skal vi lige spore det hele ind med lidt musik. Vi må lige høre vores gæst, han kommer her. Sidder her med ingen andre end Lars Gran. Velkommen til. Tak skal du have. Eller man kan sige tak, fordi vi må komme i dig, må man sige. Men velkommen til vores podcast. Tak. Det var hyggeligt, at du kunne komme med. Du er en travl mand. Det må man sige. Du har masser at lave. Ja, det har jeg faktisk. Hvordan kan det være? Jamen, generelt har jeg bare travlt, ikke? Altså, men også under hele det her corona har jeg også haft travlt, fordi man har godt kunne bruge en harmonikaspiller, der kan gå rundt udendørs og underholde. Så det har jeg gjort sindssygt meget, og det var simpelthen min redning. Så gik jeg også lidt viralt i en periode, der har været meget aktivitet på Facebook og sådan noget. Så jeg var sådan ret eksponeret i de dage, især det i marts måned. Ikke? Så det gik lidt amok. Altså vil det sige, at du har haft mere at lave, end du normalt ville have haft? Ja, altså lige der i marts, april og godt ind i maj, der havde jeg langt mere, end jeg normalt ville have haft på den årstid. Ikke? Så må jeg spørge, fordi at jeg ikke selv er blevet inviteret ret meget ud i den coronakrisetid, om det er noget, du selv har fået sat i værk, eller har folk tænkt, nu kan vi bruge ham, eller hvad? Nej, det er det faktisk ikke. Altså, vi gik jo alle os musikere, vi gik jo lidt i panik, da den der sorte klap gik ned, ikke? Ja. Ja, og det var der også nogle frisører og nogle andre butiks og selvstændige og alt det der. Så jeg sad om aftenen og tænkte, shit, hvad gør jeg? Og jeg har altid haft det sådan, at hvis jeg en dag ikke kunne leve og spille musik, jamen så må jeg skulle ud og finde mig et arbejde, ligesom alle andre. Jo. Så jeg gik faktisk på nettet og søgte et arbejde, og jeg kan ikke huske, hvad det var for noget, men jeg kan bare huske, at jeg fik det på en halv time. Så må jeg jo gøre det, jeg skal klare mig, ikke? Så dagen efter, så ringede telefonen, og så var der en, der sagde, Lars, vi har en aftale her i overmorgen. Den vil vi gerne beholde, men kan du stå uden for at spille? Ja, det kan jeg godt. Det har jeg gjort i, jamen, det har jeg gjort i 25 år eller et eller andet, ikke? Altså siden jeg var helt ung. Og så tænkte jeg, det kan man jo godt gøre, det der. Og så ringede til alle de andre. Vi har en aftale. Hvad skal vi flytte koncerten udendørs? Ja, lad os gøre det. Sådan så folk, de står op. Det er meget plejehjem og beboerforeninger, ikke? Som stod op ved, i vinduerne og kiggede ud, selvfølgelig. Ikke? Ja. Det vil sige, du har selv været med til lige at få drejet den derhen, hvor det kunne gennemføres? Ja, altså, jeg fik den lidt serveret på sølvfad, men så greb jeg ud efter den, selvfølgelig. Ikke? Og eksponerede mig selv på Facebook og jeg blev også delt, og var faktisk også noget morgen-tv. Altså ikke, at jeg var derinde som gæst, men de havde nogle klip, hvor jeg var der og sådan noget. Så jeg fik en chance, som jeg greb, lad mig sige det sådan. Ikke? Men det er jo igen en fordel, når man spiller på en harmonika. Ja. At det er jo et instrument, som jo hverken kræver strøm eller noget som helst. Lige og præcis. Man kan sige, det er måske en fordel, hvis det ikke regner, men så er der vel forhåbentlig en eller anden form for overdækning til dig. Jamen jeg siger dig, det er så vildt. Altså der i marts, april og maj måned, det regnede ikke én eneste gang. Altså okay. Det var jo uforligneligt, om end en smule koldt, især i marts måned, men det var, jeg har været absurd heldig, altså det har jeg virkelig. Men ja, det er et akustisk instrument,
Og jeg har en høj stemme, jeg synger jo også, så jeg kan synge, jeg kan overdøve en meget stor baggård. Ja, det er nemlig lige præcis det. Altså, jeg har en elendig, altså klangen på min stemme, du er slet ikke til sådan noget. Og der skal også være power i, hvis man skal matche styrken på en harmonika, ja. Og uden dør skal synge for godt. Som harmonikaspiller, vil du kunne have gjort det samme, uden at du sang samtidig? Nej. Sangen trækker meget af det. Det er halvdelen af det. Ja. Så det er der, jeg kommer med en harmonika, pænt tøj og en stråhat, og så står jeg og synger de gamle viser sange, og så sidder folk op i vinduet og siger, nej, har du set? Det er Paul Rickard. Ja, ja. Altså, og det, det er jo den effekt, det har. Ikke? Altså, altså, dit repertoire er hele tiden sange, og så er harmonikaen din backing. Det er ikke sådan, at du pludselig siger, nu kommer der lige 20 minutters instrumental. Jeg kan godt have et enkelt eller to nummer instrumentalt. Ja. Jamen, I kender det selv, ikke? Altså, kan du synge Kalle Schemens vals? Ja, nej, den er meget lang, den er meget svensk, og den danske oversættelse, den er måske ikke så overbevisende, men I kan få den instrumentalt. På den måde har jeg gjort det, ikke? Ja. Så får det Kalle Schemens vals, eller Lapigal, eller et eller andet, ikke? Så jeg spiller også instrumentalt, men under det her corona, det har helt klart været sanger, entertaineren og harmonikaspilleren, der har været ude, ikke? Jamen, altså, vi to har sgu da spillet sammen, og der kan jeg ikke huske, du sang. Nej, det har sgu da ikke lagt. Det var inde i Nyhavn eller sådan et andet, var det ikke? Ja, lige præcis. Ja, det er rigtigt, ja. Nej, det er rent nok. Der sad den bare og... Men det gør jeg også jo. Altså det, ja. Altså, det er jo også en del af mit arbejde, ikke? Altså, Nu har det lige præcis i de her situationer, vi lige taler om, der har det været rigtig godt at kunne synge med en god, kraftig røst og udendørs og alt sådan noget. Men hvis vi nu taler sådan dagligdag i øvrigt, der ikke har noget med corona at gøre, hvor meget er fordelingen så mellem sangting og instrumentale ting for dit vedkommende? Det ved jeg sgu ikke. Altså det kommer også an på årstiden faktisk, det lyder måske lidt åndssvært, ikke? Men ved juletid for eksempel, der har jeg mange instrumentale jobs. Nu skal vi gætte, hvad du så spiller for den musik, jo. Ja, det er, det er sommerens melodi, og det er klart. Ja, ja, altså, det er vel formentlig en fordeling på, ja, det ved jeg sgu ikke, er det 50-50? Det er det sgu nok, vil jeg tro. Altså, sådan, når året er forbi, kan man samle det hele, det vil jeg tro. Ja. Altså, du kan sagtens tage ud og spille rent instrumentale jobs. Ja, jeg gjorde det her i, hvornår var det? Jeg kan ikke finde ud af dagene mere, men før en eller to eller tre dage siden, der spillede til en konfirmation for eksempel. Ja. Der lavede meget en vind, så sidder jeg og spiller i baggrunden, mens de spiser, og der kommer de der eventlige selskabssange. Mm-hmm. Kan du se en lille kattegrilling? Ja, den tror jeg godt lige, jeg kan ud af ærmet. Og så slutter jeg af med 45 minutters underholdning, hvor jeg står. Nu har jeg den. Jeg siger sjove ting, og jeg synger, ikke? Og de synger med i øvrigt. Det er også en ret almindelig model for mig at køre det der. Og der kommer så lige yderligere en dimension på det, vi lige har talt om. En ting er stemmen, sangen og instrumentet, men nu er der også pludselig noget med entertainersiden af det. Ja, jeg er jo totalt entertainer, altså det er jeg bare. Ja, jeg er for eksempel også lidt entertainer, men hvis jeg spiller til et bryllup eller en konfirmation eller et eller andet, så går jeg per definition ind i musikrollen. Der kan jeg ikke rigtig se mig selv entertaine i den sammenhæng, men det kan du godt finde ud af. Ja, ja, men det er også lidt en kunstart, ikke? Altså, du gør jo det rigtige, fordi man skal også have evnen til at... Nu er det ikke mig, der på. Nu er jeg tilbage i truppen. Fordi når vi sidder som harmonikaspiller til en reception eller et eller andet, de mindre spændende ting, men hyggelige ting, der er vi mere tilbage i truppen. Det kender I selvfølgelig også godt, ikke? Så skal man jo være sådan lidt, okay, jeg er her, fordi det lyder godt, og fordi det skal se fedt ud og give stemning og sådan noget, ikke? Lige præcis. Alt det der, en blomsterdekoration i baggrunden, der giver lyd fra sig, ja. Og den synes jeg personligt, når man har etableret sig med den funktion i et selskab, så skal der ligesom et ekstra skridt til pludselig at træde ind i entertainerrollen. Ja, men jeg ved lige, altså det tog mig også nogle år at finde ud af det faktisk. Ja. Altså, men der er også en wow-effekt i det, ikke? Det lyder da rigtig hyggeligt, han sidder over hjørnet, men wow, så rejser han sig lige pludselig op, og så står han og underholder, ikke? Det giver også en voldsom kontrast, ikke? Jo, men du skal selv skifte gear lige der. Ja, men det kan jeg sgu sagt. Det er godt. Ja, ja, jeg kan vække mig klokken 3 om natten, men det kan man også gøre med jer to, ikke? Altså, Christian, klokken er 3 om natten, spil nu, og så er du på, ikke? Altså, det kan man jo godt. Altså. Ja, ja, men det er også en vigtig del, det er jo en stor ting at have i sig, fordi at man kan sige... Det der med at ikke at være en entertainer, man kan sige, en ting er, at du kan være entertainer sådan, altså med at stå og sige en masse ting, ja. Eller synge på en speciel måde osv., men der er også meget i at være entertainer i den måde, man spiller på. Og det er der måske mange, som lidt glemmer, som måske bare står eller sidder og ser lidt mut ud, fordi de har sådan en grimasse på, som er koncentreret, ikke også? Og
så er man måske ikke lige helt så interessant at se og følge med i. Jamen, altså, lige præcis, man entertainer jo hele tiden. Du er hele tiden fra det øjeblik, uanset hvad din opgør er, fra det øjeblik, du går ind i døren, jamen, så performer du simpelthen. Ikke? Mm. Altså, når du ser dig stille ud af din bil simpelthen, ikke? Så starter performancen der. Ikke? Ja. Jeg er fuldstændig enig. Altså, også når man spiller instrumental, der er... Altså, det er sgu ikke lige meget, altså, hvordan man... Er det noget, der altid har været i dig? Fordi, altså, nu siger du, hvor længe har du spillet? Altså, du... Jeg tror, jeg fik min første harmonika, da jeg var 21, men der gik der altså lige nogle år, inden jeg sådan... Der spillede guitar der, ja. Hvor harmonikaen blev mit primære instrument, og der gik... det var først, der var 30, tror jeg, eller sådan noget, faktisk. At, okay, nu er det harmonikaen, jeg spiller. Ja, 28. Ja, jeg kan ikke huske det. Hvad har været årsagen til, at du valgte at skulle have en harmonika? Pengene selvfølgelig. Det er jo fordi, når jeg spiller guitar for eksempel, ikke, ja. Så er jeg op imod en helt anden konkurrence og en helt anden stilart. Og det, altså, der er så mange, der spiller guitar. Ikke? Altså, mange dygtige folk, der er meget bedre end mig også. Ikke? Altså, så, jeg synes, jeg bare harmonika er et sjovt instrument. Jeg har også synes til siden, jeg var helt... Altså dreng simpelthen, synes jeg bare, det var et fedt instrument. Ikke? Mm-hmm. Jeg har ingen referencer til det. Der var ingen i min familie, der spillede det eller noget som helst. Nej. Jeg synes bare, det var fedt. Jeg har jo spillet, hvis jeg er 47 nu. Ja, det er 20 år eller sådan et eller andet, jeg har spillet. Mm-hmm. Men du er med i samme klub som mig. Der, jeg tror også, jeg må have været 20-21 eller sådan noget, da jeg første gang havde en harmonika på maven. Og der havde jeg jo så spillet klaver i forvejen, men vi omgiver os jo med folk, ligesom Christian, der fra de var bittesmå, så har der bare været harmonika i urbud, det handlede om. Men jeg tror ikke, det er så mange, der har konverteret i så høj en alder, som os to. Det tror du er ret i, faktisk. Og det sjove er, det kan man sikkert også, det kan man helt sikkert høre på spillestil også, ikke? Mm. Altså, jeg kan da godt, det kan også høre på dig, Øjvind, altså, man kan godt høre, du kommer også fra den der rock'n'roll-tradition, ikke? Og jeg kommer også fra den der... vise sanger, hvor man står med en guitar og fyrer den af, ikke? Altså det kan jeg mærke. Altså du, jeg skulle til at spørge om det før, at vi så kom helt tilbage til det der med barndom, men man kan sige, eller hvornår det blev startet, men det der med, at der er jo meget sådan lidt, man kan sige også, det er blevet det i form af de her coronakoncerter, kan man sige, en gårdsanger. Der er sådan en måske en mere moderne udgave af en gårdsanger på en eller anden måde. Men det er jo sådan lidt, og det tænker jeg jo også, at spillestilen for mange gårdsanger osv., det er jo sådan mere intuitiv, altså det blev taget ud fra det, man havde, kan man sige, på en eller anden måde. Jo, og man kan sige, nu ved jeg ikke, om du selv sådan lytter på andre harmonikaspillere, for eksempel. Altså... Har du plader der i din pladesamling med harmonikaspillere, eller er det... Christian, jeg har jo ikke nogen pladesamling. Okay, på din Spotify-playliste. Jeg skal nok opfinde pæl. Altså, nej, altså, det jeg har musik i min pladesamling eller på playlister, som har haft hvor harmonikaen har været bærende. Ja. Det har jeg. Mm-hmm. Altså, jeg elskede Svandes Vise og mange af de andre Benny Andersen-plader dengang med både, hvad hedder den, Egon Åker, det igen hedder. Ja. Altså, det, der var meget opmærksom på det. Ja. Første gang, jeg tænkte, det er fandme et fedt instrument, harmonikaen. Det var, da jeg hørte Desire med Bob Dylan. Den der meget, der gik han lidt tilbage til det der folk-agtige. Der ligger sådan en harmonika og en violin, de leger sammen, ikke? Jo. Lige præcis den plade, den har gjort sindssygt meget for mig. Mm-hmm. Og så skal jeg også nævne The Pogues. Ja. Altså, de er grund til, at jeg er i den genre, jeg er i nu, ikke? Altså, fordi det er jo sådan noget irske slager tilsat punk, simpelthen, ikke? Og det var med harmonika, mandoliner og banjoer og bajer, ikke? Altså, jeg elskede det, da jeg var ung, altså, det gør jeg faktisk stadigvæk. Men for lige at forstå harmonikens vej ind i det igen, så lyder det som om, at du havde sunget allerede en hel masse med din guitar, og så en nysgerrighed og egen interesse fandt du ud af, at det kan være, at jeg skal akkompagnere min sang med den der harmonika. Yeah. Var det som... den overtog guitarens rolle som akkompagnement for sangene? Ja, men så aktiv var jeg slet ikke dengang i første halvdel af 20'erne, faktisk. Jamen, på en eller anden måde må du da være kommet i gang med den der harmonika. Ja, men altså, min allerførste harmonika, ikke? Altså, det var sådan en gammel Weltmeister. Ja. Den var meget slidt, og den var i håbløs. Den var ret slidt, ikke? Men jeg var arbejdet på teater på Vesterbro dengang. Og der har jeg været en 21-22 år gammel eller sådan noget. Og så var der en lysmester, der sad og øvede nede på hans lille lysmester, blandt lamper og stativer og ledninger og sådan noget. Ikke? Jeg kunne tydeligt mærke, at han var irriteret,
over, at han ikke kunne finde at spille på den. Fordi han sad bare, og I ved, folk der hiver i sådan en, hun aner, hvad det laver, det er altså ikke så godt, vel? Mm-hmm. Og så spurgte han faktisk i vrede, om jeg ville have den. Og jeg spillede faktisk i et bane, hvor vi var på udkig efter en harmonikaspiller. Ja. Så det er også lidt den vej, jeg kom ind, ikke? Altså det der med, jamen fedt nok, så det vil jeg gerne. Så kom jeg ned i øvelokalet til bandet, vi spillede sådan noget folk, og jeg spillede guitar, ikke? Så havde jeg harmonikaen med dem, så startede jeg at kunne spille keyboard selvfølgelig i forvejen, ikke? Mm-hmm. Og så lå jeg bare og kørte nogle enkelte ting i højre hånden, kun droppede basserne til at starte med. Det var dit eget initiativ. Ja. Fordi jeg kom den anden vej, at folk kiggede sig rundt, hvem kan så spille på den her, nu skal vi bruge den der lyd. Du spiller klaver i forvejen, der er også klaver, og den var du klar. Så jeg fik den ligesom påduttet, men du havde selv interesse. Ja, det tror jeg faktisk. Jeg synes også, det skulle være plads til, at man kan blive draget af instrumentet, så det er det ikke nødvendigt at blive påduttet egentlig. Jeg kan faktisk ikke huske det. Altså, jeg ved det sgu ikke. Måske har vi snakket om, Lars, du kan da bare... Nogle gange, der må jeg jo sige helt ærligt, det var nogle andre, der satte mig til at spille på den, og så er det, så jeg vil undskylde mig med at sige, så sker der jo det hen ad vejen, man kommer jo til at holde af sådan en lille en. Ja, det gør man da i hvert fald. Ja, det er jo det. Ja. Jamen, det er fuldstændig rigtigt. Jeg kan simpelthen ikke, jeg husker det som om, at det var mig, der kom ned. Altså, nu skal I se drenge, nu behøver vi ikke at lede efter harmonikaspiller mere, vel? Altså. Så kommer det næste, det er, hvis du har inden da brugt gitaren, og nu var det pludselig en harmonika, så må du have opdaget, at der er et par små detaljer, sådan rent teknisk, hvor de to instrumenter fungerer forskelligt. Der er nogle få punkter, hvor de adskiller sig fra hinanden. Ikke? Det skulle du ligesom have. Du kunne ikke bare stille op og spille på den. Nej, jeg har altid været mega nysgerrig. Nu kan jeg også, hvis I kigger rundt i min stue her, så hænger der mandoliner og banjo. Ikke? Jeg har altid været meget nysgerrig på andre instrumenter. Altså, især strenge, altså blæs og sådan noget. Det kan slet ikke, det tør jeg slet ikke at røre ved. Men altså, så alle de der folk-instrumenter, de har, altså jeg har leget med dem altid. Jamen, det der så nærmer sig et spørgsmål herfra, det er, om du så tænkte, at jeg må finde noget undervisning og en god lærer, eller gik du i gang med at sige, det finder jeg sgu lige ud af det her? Jamen altså, det første jeg gjorde, det var simpelthen at tage et stykke papir, og så skrev jeg alle bassknapperne ned. Så er du allerede i gang, jo. Ja, så var jeg i gang. Så fandt jeg, når det her, det er en... Og dengang jeg var ikke særlig rutineret med, så det er hvad fanden er det for en kort? Det er ikke en mål, det er ikke en dur. Jeg kunne godt have det med syver. Og det var det, jeg lærte. Nå, en dimmerkort. Ja, altså, så skrev jeg det ned på et stykke papir, og så måtte jeg altså bare gå i gang, og så fandt jeg hurtigt ud af, at man kunne ikke se det. Du kan ikke se din bassside selvfølgelig, vel? Nej, det er mange, der spiller harmonika, det vil de vide. Ja, det er noget af det første, man opdager, ikke? Så det er jo selvfølgelig bare, så gik jeg bare i gang. Så min teknik, den er fuldstændig hammerende hjemmelavet. Altså, jeg har aldrig nogensinde fået undervisning. Altså, jeg ringede til mig en gang, og min for 20 år siden eller sådan noget, der har du altså ikke lige tid. Så, og du var den eneste, jeg sådan egentlig kunne finde på at ringe til, faktisk. Så for så. Nej, vi har bare gjort det på samme måde, fordi jeg gjorde præcis det samme, som du har gjort. Nå, okay, ja. Altså, det, du har spillet på et andet instrument i forvejen, du ved noget om musik, og så må du sætte dig ned og sige, hvordan fungerer det her, og så kommer man jo bare i gang. Ja, jamen lige præcis. Og så man får tit nogle mærkelige uvaner og sådan noget. Altså, jeg kan jo indimellem, når jeg en sjældent gang underviser... i Glostrup, så er der nogen af de der, som jeg skal undervise, de retter mig og siger, hvorfor siger du, vi skal gøre sådan? Det er da meget nemmere at gøre sådan her. Nå, kan man det, siger jeg. Jamen, præcis. Altså, jamen, altså, og der er jo en enorm styrke i det, og der er også en enorm svaghed i det. Ikke? Altså, det er begge dele. Ikke? Altså, jeg kan godt lide at gøre tingene på en egen måde, altså, og det er både godt og skidt. Ikke? Altså, ja. Så det fandt du simpelthen ud af for dit eget vedkommende, og det må have taget lidt tid, fordi man skal også vende sig til det der med bæltrækket, og der er den der venstre hånd, du ikke kan se, og så lidt, du kender til i knar i melodisiden og sådan noget. Yeah, det tager lige lidt tid, ikke? Jamen, det gør det. Jeg kan huske, at jeg startede med at spille glade jul. Okay, det kan man godt, hvis man med det gode vilje, kan man godt holde til i tre akkorder. Ja. Så spillede jeg det, jeg kan tydeligt huske det. Og så der gik sgu ikke så lang tid, før jeg godt kunne mærke, okay, den her harmonik, jeg sidder med, man kan godt få en, der bedre end den her. Det kan ikke passe, der skal være så meget spildluft og sådan noget. Det kunne jeg godt fornemme, ikke? Jeg kunne godt fornemme, at det her må kunne gøres på en bedre måde. Og så, der gik måske et par år eller sådan noget, så gik jeg op til ham der, Pearson, var det den hed, en ældre herre. Ja, det var ham. Han var altså en ældre herre. Han var pensionsmodig. Han var inde på kultorvet i gang med det. Ja, lige præcis, ja.
Ines Mallegade på Frederiksberg, ikke? Så købte jeg min første Bugatti, og det var sådan en rigtig hummer. Det har hjulpet lidt, fordi den er nok bedre end Weltmeisteren der. Ja, den var også ny. Altså, ja. Weltmeisteren var fuldstændig nedslidt. Ikke? Altså, jeg aner ikke om med Weltmeister. Jeg har bare sådan en dårlig indtryk af den, men det kunne sagtens være, at de lavede nogle super fede. Jeg aner det ikke. Den, jeg havde, var bare ret dårlig. Ikke? Altså. Jeg har også haft sådan en. Jeg har ikke løbet ind i nogen, der var specielt gode. De kan jo godt være gode, men ja, det er som regel ikke det, der bliver valgt til Danmark. Der bliver de typisk købt i billige, fordi de er jo, altså, de ligger prismæssigt lavere end som så mange andre, så det er en god starter harmonika. Ja, det er det selvfølgelig. Og så er det jo nogen, der får lov til at overleve lidt for længe, kan man så sige. Ja, fordi det, at de bliver slidt, og de er ikke værd at, der er mange af dem, der ikke bliver værd at reparere på, så ja, det er præcis der udfordringen bliver. Ja, og de ryger måske heller ikke til stemmeren sådan en gang om året, vel? Altså. Men så igen, der var en Weltmeister til på et tidspunkt, som ligesom gjorde, at du kom til at spille, så havde den ikke været der, så kan man så sige, der har nok ikke stået en ny Bugatti, han har smidt efter dig dengang. Jamen, så man kan sige, på den måde, så er Weltmeisteren jo sådan set en ret vigtig instrument. Jeg er fuldstændig med. Jeg er helt med dig. Ja, du er fuldstændig ret. Ja. Der var en gang, da Susi frelste mit liv. Hun fandt mig i snien livløs og hamrende stiv. Jeg har næppe været det kønneste syn, som jeg lå der og flyde. Men kollega Christian her er jo vokset op med harmonikatræffen og alt det her, hvor man møder et hav af andre, der spiller harmonika, og der bliver jo alt, hvad man sådan har brug for, kan jo udveksles i de samlinger. Hvem reparerer for dig? Hvor kører du det henne? Alle sådan ting. Hvor du har været sådan lidt lonesome cowboy med instrumentet, ikke? Meget. Rigtig meget. Altså virkelig. Altså jeg kender ikke i det eneste harmonikaspil, jeg kender. Altså jeg kender ikke nogen. Altså, vi kan introducere dig til nogle stykker. Ja, det kan du. Men det gør ikke. Ja, men, jo, så har der mødt dem Mogens Bækgaard selvfølgelig. Og, altså, jo, jeg har da mødt dem efterhånden. Ikke? Altså, ja, ja, ja. Men som i min musik, sådan nærmeste sfære, der er sgu ikke nogen, der spiller harmonika. Nej. Faktisk. Nej. Så ja, jeg har været meget alene om det. Altså, men jeg synes også, at harmonika, det er jo et, jeg mener, hvis du er bassist, så er du heller ikke at spille med andre bassister. Nej. Altså, jeg skulle faktisk også sige, fordi at normalt så møder jeg ikke dig, fordi jeg har jo faktisk flere gange været afløser for nogle af dine musikalske sammenhæng. Ja. Med Anja Brink, ja. Og med Halvdanskerne, ja. Som du jo spiller i. Ja. Og det er jo så også, fordi du er en travl mand og har mange andre. Altså man kan sige, nogle gange så kommer der arrangementer på samme dag. Og så må man jo tage det, der måske kommer først til mølle. Jeg ved ikke, hvordan hvorledes du sætter det an. Men det er det vel nok mange gange, ikke? Åh, jo, det er det jo. Men du må jo være i mange forskellige sammenhænge og så videre. Altså, jeg synes... Nu startede du i noget folky. Det var der, i hvert fald der, hvor harmonikaen blev introduceret. Hvad var det for et orkester, du spillede i dengang? Jamen, det var... altså, der var meget unge. Altså, der kaldte vi os for Dr. Fjols. men og vi havde det skide sjovt, altså det jeg vil aldrig give det i dag, men vi havde det virkelig sjovt. Øvede to gange om ugen, altså i en kælder på Nørrebro. Altså hvem gider øve to gange om ugen i dag, ikke? Okay. Altså, men det gjorde vi det engang. Vi havde så heller ikke en devil, altså. Men det der hele det der folk ting der og viser også det der, det jeg har elsket siden jeg var helt ung simpelthen, altså. Jeg har ikke fået det, der er ikke nogen der har præsenteret mig for det, jeg bare selv godt kunne lide at have fundet det på en eller anden måde, ikke? Altså, så, ja, men i dine forskellige grupper, du har spillet og spiller med, der har jo så været nogen, der har haft en fælles interesse om nogle ting, og så kunne nogen komme og sige, hey, har du det her, mand, og det er noget helt andet, men det kunne vi lige bruge, og sådan. Ja, du har ikke været helt alene altid. Nej, absolut ikke. Nej. Jeg har kun to harmonikaspillere, det er os. Nej. Jeg har jo været med, jeg har da spillet. Altså, jeg kan da huske, for da jeg var også i midten af 20'erne, tror jeg, eller i starten af 20'erne, så kom jeg kørende ned, når jeg brugede med en harmonika på ryggen, og man kan jo se den harmonika i de der rygsækker, men ja. Så blev jeg stoppet op af en fyr. Hey, er det en harmonika, du har på ryggen? Ja. Vi står og mangler en harmonika, der blev med i vores band. Det vil jeg da gerne. Altså, det gjorde man. Det gjorde jeg dengang i hvert fald. Jeg siger ja til alt, ikke? Så jeg kom ned i øvelokalet, så viste sig, at der er nogen, der havde sådan et folkband kørende, og de ville gerne have sådan noget folk, punk, rock. Og det hed Visse Mænd. Ja. Og det kom jeg med i. Og, de ville direkte fra cyklen, der. Direkte fra cyklen, ja. Og så spillede vi sammen i 10 år og udgav en plade og havde det skide sjovt. Altså,
med masser af gæsteoptræden med Anne Elsam med os på violinen, ja, ja. Og det var nogle sjove år. Det var min læretid. Det var med visse mænd. Mm-hmm. Hvorfor lyder det så bekendt? Er der nogen med jer, kender der? Kim Bur, kender du Kim Bur? Han var sangeren og sangskriveren, faktisk. Der vil sikkert være nogen, ikke? Altså, men, det er nogle rockdrenge, som lige pludselig finder på, at nu skal lave et folkband. Og det var der succes med i hvert fald 5-6-7 år, ikke? Kørte rundt i hele landet og havde det sjovt. Hvornår begyndte du sådan ligesom at optræde selv med det? Det har selvfølgelig været en glidende overgang. Men det var, jeg tænkte, okay, nu kan jeg faktisk klare mig helt selv. Det kom nok der. Også lidt i den periode med de der visse mænd, hvor jeg godt kunne mærke, okay, nu kan jeg mærke, at jeg også vil noget andet. Og når først man får den følelse af, nu vil jeg også noget andet, og bare har snærten af initiativen, så kommer det jo lidt af sig selv, ikke? Altså, det gør det for mig i hvert fald. Så begyndte jeg at søge lidt ud, og folk, de spørger mig også jo, ikke? Altså, jeg kan da huske, da jeg var ung og begyndte at spille harmonika, og der har jeg jo været i midten af 20'erne, og det vil sige, at hele min forældres generation, de har jo været, som jeg er nu, omkring de 50, det vil sige sølvbryllupsalderen. Mm-hmm. Så der er flere af mine venners forældre, der ringede til mig og spurgte, ja, Lars, kan du komme og spille til vores sølvbryllup? Altså overhovedet, inden jeg sådan reelt egentlig kunne spille, ikke? men det sagde jeg, jo, sagtens, du ved, ikke? Altså, det var sådan, jeg lærte at performe, ikke? Altså, fordi hvis repertoireet ikke var stort nok, så må man jo ligesom sådan performe sig ud af resten, eller gøre noget andet, ikke? Det lyder faktisk lidt af, hvordan Lille Palle, han har fortalt om, at han ligesom, altså han var god til at synge, og så videre, så brugte han ligesom harmonikaen til sådan ligesom at akkompagnere sig. Han er jo så også blevet dygtig til at spille med tiden, men han brugte faktisk meget det der med, at så kunne han jo bare spille akkorder og lige nogle mellemting og så videre. Ja. Så behøvede han ikke at kunne hele melodien og sådan nogle ting. Man kunne synge sig ud af det og så videre. Ja, fordi akkorderne, den er okud, dem kunne ryste ud af ærmet, ikke? Altså, det er ingen problemer der. Jamen, det er rigtigt nok, og det er jo også, som skal vende lidt tilbage til det der med at synge og spille harmonika. Altså, jeg kan huske, at jeg stod inde på Købmagergade inde ved Rundetårnet, i mange lørdage i træk, altså, og så er det klart, og dengang, da jeg var ung, der havde man ikke sådan nogle batteridrevne højtalere, som man har i dag. Ej. Og hvis man havde det, så havde man ikke råd til dem. Altså, det var altså andre tider, ikke? Så det var akustisk det hele, og det er så godt sådan reelt, det ved du måske også, man skulle spille akustisk, ikke? Mm-hmm. Så det er klart, at stå med en mandolin eller en guitar, den vil jo dø fuldstændig, fordi jeg har bare en høj stemme. Altså, jeg kan synge mange, mange, mange mennesker op, ikke? Ja. Akustisk. Så det var også en del af forklaringen på, at det blev en harmonika, fordi den kunne hamle op i vokalen, ikke? Ja, præcis. Det kan jeg nemlig huske. Jeg spurgte jo Lille Palle, hvorfor det lige var harmonikaen faldet over, for han var fascineret af gårdmusikanterne helt tilbage der i slutningen af 40'erne. Og han havde en klar ting, det var den, man kunne høre. Så det kan være, at dit skift fra guitar til harmonika også har haft at gøre med, at det kunne matche, når du skulle spille for eksempel uforstærket udendørs og sådan noget. Altså absolut, det er helt sikkert en bærende del af forklaringen, men det er også det der med, at jeg har altid, og det vil jeg til den dag, jeg dør, om det bliver morgen eller om 30 år, det ved jeg ikke, men altså, der vil jeg hele tiden have den drivkraft, der siger, at jeg skal lave noget andet, end de andre laver. Altså sådan har jeg altid været, og det er også, da jeg var barn. Sådan er jeg simpelthen, ikke? Der var ikke så mange, der spillede harmonika, og vi kan lige så godt sige det, som det er. Altså, det bliver ikke af den store brede befolkning altid betragtet som det mest sexede instrument overhovedet. Altså. Nej, og så alligevel, så har instrumentet jo en meget, meget stor appel. Altså, det er jo et visuelt instrument. Altså, helt vildt. Ja, altså, det. Og når først de ser nogen, der kan det og kan performe med det, så bliver det et sexet instrument lige pludselig. Ikke? Altså, det. Jeg vil våge at påstå den dag i dag. Jeg tror ikke, jeg på noget som helst tidspunkt har scoret en pige, uden at min harmonika har været min wingman. Jamen, jeg er så meget med. Så man kan sige, jeg vil ønske, jeg kunne have fortalt min 16-årige jeg, bare rolig, harmonikæren, det bliver din bedste ven, og han hjælper dig, når det kommer dertil. Så det har du garanteret også oplevet, ikke? Det må man sige. Ja. Vil du gå ind og hente en kæreste, så kan vi høre, hun har en god historie omkring. Men jeg vil gå den anden vej rundt og sige, det er jo så heldigt med dit valg af harmonikæren, at du er her i Danmark, fordi jeg har jo haft den oplevelse at rejse rundt i Balkanlandene, du ved, Eksjugoslavien, Rumænien, Bulgarien og alt det der,
være indkvarteret privat rundt omkring. Og der kunne jeg jo ret hurtigt konstatere, ligegyldigt hvor man lige skulle være et par dage, så blev du opdaget eller fortalt ned ad gaden, og så kom der nogle knægte på 12-14 år, og så spillede de alle sammen lige så godt harmonika, som man i Danmark kan spille trommer og Jimi Hendrix guitar og sådan noget. Så der vil du blive udkonkurreret, hvis du er dernede. Ja. Du bor bedre her. Ja, i det hele taget har vi det rigtig godt som musiker i Danmark. Altså, det har, altså hvad jeg hører i hvert fald, ikke? Men du er fuldstændig ret. Hvis nu det bare sådan øjevende, ikke? Så har jeg fundet et andet instrument. Så har jeg begyndt at spille lidt eller andet. Ja. Det er, ikke så elitært i Danmark med harmonikaen. Men det er jo også der, altså, jeg har oplevet det en gang, i hvert fald på et par gange på noget harmonikatræf, Ishøj blandt andet. Ja, det var vist også til Squeezebox et år. Ja, det er det. Du har også været i Yderoperat, ikke? Nej, det nåede jeg sgu aldrig. Nej. Okay, vi prøvede, kan jeg huske, men det... Jamen, så var det Ishøj, jeg også... Ja, ja, præcis. Men man kan sige, det der er med harmonikatræffen, det er jo netop det der med, at det er amatører, langt de fleste, som spiller på de her harmonikatræf, som ligesom stemmer sammen i de her harmonikaklubber, og de hygger sig bare med det, og man kan sige, selvfølgelig kan det godt have et ambitionsniveau, men det er ikke nødvendigvis det, som ligesom sætter barn for, om man spiller med i orkestret. Mm. Det er jo ligesom det, at det skal være hyggeligt, og man spiller måske til dans og så videre, så vælger man det repertoire ud fra, hvordan man nogle gange kan, men harmonika er jo ikke et som sådan elitært instrument, så er det jo sjældent, at man selvfølgelig finder nogen, der kan det der, men den harmonika, den er meget... Ej, jeg vil langt sige, Christian, når du spiller en eller anden kompliceret melodi, så synes det nok bliver rimelig elitært, det instrument. Altså, det jeg mener, det er, at harmonikaen, den bliver jo taget godt imod, når det er, du bare kan spille en sømandsvals. Ja. Og det er det, og man kan sige, og det er jo mange gange også det, vi sådan ligesom sætter lighedstegn med harmonikaen for den brede befolkning, vil jeg forestille mig. Ikke? Men nu er der en kulturforskel her, for du er jo, Christian, vokset op i træfmiljøet, og vant til, at der, hvor du har været, der har der været tonsvis af andre harmonikaspillere, men jeg tror, det vi taler om her, det er de musiksammenhænge, som vi andre to her kommer fra. Hvis man var den, der spillede harmonika, så var der kun ham. Mm. Fordi de andre spillede jo bas og guitar, trommer og alt muligt. Ja, der er ikke 500, man konkurrerer med, kan man sige, på den måde. Nej, det Og det er selvfølgelig rigtigt nok. Harmonikaen, det er jo ikke lige et instrument, som alle vælger sådan lige at tage op. Der er nogle få steder i landet, hvor det er, man har været god til sådan ligesom at samle altså nogle dygtige lærere, eller hvad nu er. Det er men det er jo interessant at snakke det med harmonika. Der er, det oplever vi jo også, der er så mange, der kommer ind og spørger, er det ikke ved at være et uddødt instrument eller et eller andet? Jo, det er der sgu da været i 50 år. Altså, det er jo ikke noget nyt. Det er ikke med uddødt nu, end det var for 30 år siden. Med. Jeg tror til gengæld bare, at det ændrer lidt karakter. Ikke? Nu snakker vi lidt om det med, om det er et elitært instrument. Det er min fornemmelse, uden jeg ved så meget om det, at der er en generation, der kommer frem, som bare er dygtige, så som højner instrumentet som instrument. Det er der altid. Altså, og det er rigtig godt, fordi jeg har jo igen for at citere Lille Palle hørt ham masser af gange, den her 78-årige, tror jeg, han bliver i år, helt stedigt hævde, at instrumentet uddør sammen med os. Og han sagde, det skal det jo helst ikke, vel? Nej, det gør det da heller ikke. Det tror jeg. Altså helt ærligt, violinen, hvornår blev den opfundet? Det er vist længe siden. Skal vi sige sådan i tidlig middelalder eller sådan noget? Ja. Harmonikaen var gammel, den 1500 år gammel eller sådan noget. Ja, Christian, præcis. Det er fra 1822. Ja. Så det er 200 år, ikke? Altså, må ikke den skal klare sig? Jo. Ja. Og det gør den også, og jeg mærker faktisk også mere i dag. Det kan så måske også gøre, fordi jeg er blevet ældre, og man kan sige, at de folk, som jeg taler med, det ikke er teenager, som, hvad hedder det, sådan mener, det er for dumt, at man spiller harmonika og ikke spiller på elgitar. Men jeg oplever en langt større kærlighed til instrumentet i dag. Altså, jeg hører folk sige, wow, spændende, om harmonika, frem for... Altså, ej, det mener du ikke, eller sådan noget, ikke? Altså, så jeg oplever en fascination af instrumenter. Nu er vi ude i en klassisk snak, som jeg mener, vi også har haft med andre gæster. Men den er jo ikke udød. Jeg synes, der er ligesom en opsplitning i, at man kan opleve nogen, der er meget fascineret. Nej, harmonika er fantastisk, og det spillede min morfar og alt det der. Så synes jeg også stadigvæk, at man oplever nogen, der har den der, nej, ikke det. Ja, det er aftagende, det synes jeg altså, der. Det er også min. Er det aftagende? Det er godt. Ja, det er helt også min opfattelse, faktisk. Men så igen, altså, hvis der er nogen, der har et hvad hedder det, en negativ
indstilling til, at harmonikaen kommer på banen, jamen, så må det jo være, fordi de har en reference dertil. Ja, de har jo den der stive onkel, eller en selskabsmusiker, der sidder og har drukket 16 bajer og ved at falde søvn. Det er det billede nogen. Sådan en stiv starters type, ikke? Nemlig, ja. Og jeg tænker ikke, at det, altså man kan sige, også bare for dit vedkommende, så man kan sige, at folk kommer ind til Circus Nemo, når det er det vel at mærke åbent, ikke? At så oplever de dig som kapelmester, så sidder de jo ikke og tænker, åh nej, en harmonika. Nej, men der er der artister fra udlandet, som overvejer, om de skal sige nej, når de hører, at der er en harmonika med i orkestret. Er det det? Nå, okay. Der skal man simpelthen lige starte ud med at overvinde de der forhindringer og få dem til at forstå, at det kan altså godt fungere. Ja. Ja, det skal ikke være så. Ej, hvor sjovt. Ja, okay. Ja, vildt. Rigtig mange sammenhænge, både i din gruppe og så også som solist og så videre. Nu siger du så til at starte med, at det var meget plejehjem og sådan nogle ting, du lige har været ude at spille lige her for nylig. Ja. Men det må jo være alle aldersgrupper, du kommer ud og spiller for, kunne jeg forestille mig. Og der må jeg sige, under det her corona her, det kæmpe boost, jeg fik, altså det udvidede mit netværk kolossalt, fordi det var meget andet plejehjem også. Mm-hmm. Det var også boligforeninger og ja. Ghettoer faktisk ude i Vestegnen og rundt i forstederne og sådan noget, ikke? Andelsboligforeninger. Det er jo folk mellem 30 og 50, mange af dem, der booker mig. Det er jo i vores verden, er det jo de unge, ikke? Ja. Altså. Og men nu er vi så på vej over i en tråd til noget af det allerførste, vi talte om her, nemlig du indrømmede, at du faktisk som startskud på alt det her corona-aktivitet, at du havde været i noget morgen-tv. Og det er jo en motherfucker, de der medier. Ja. Så det kan jeg fylde meget med. Du fik også lige sagt, at du sørgede lige for at få lagt det op på Facebook og den slags ting der. Ja. Og så det interesserer mig lidt, hvor ligger vægten i de der forskellige måder at få det ud på. Hvor meget betyder det, at man er fitte på Facebook for sådan en som dig? Det betyder sindssygt meget. Ja. Altså, jeg har også været god til at gøre det rigtigt, tror jeg. Mm. Altså, det der med, at selvfølgelig er aktiv på Facebook, men man skal også på en eller anden måde, skal det være sjovt eller relevant i hvert fald, det jeg så sender ud på Facebook. Altså, det nytter ikke noget, hej, mangler du musik til en fest, så ring til mig. Altså, det skal være noget andet. Jeg skal opbygge en form for image, skabe en historie omkring mig selv. Ja. Og det tager mange år. Altså, jeg mener, vi har været på Facebook siden 8 eller et eller andet, ikke? Altså, det har taget mange år. Men det er ikke sådan helt ved tilfælde, du tænker, det var da et meget sjovt klip, jeg fik fra den her fest, jeg spillede til. Det lægger jeg lige for sjov ud på Facebook. Du tænker lidt mere strategisk i at bruge det. Når jeg ikke sidder og afslører min hemmelighed. Jo, altså. Jeg er entreprenørskabet. Det ved jeg sgu ikke. Altså, jeg vil sige strategisk, det er det selvfølgelig, men det er også intuitivt. Altså, jeg har sådan en fornemmelse af, okay, er det fedt det her? Det er sgu meget fedt. Ser jeg lidt tyk ud? Ja, men det gør ikke noget, fordi det virker ret godt det her. Altså, alle sådan nogle ting har jeg meget god fornemmelse for, ikke? Ja. Jeg har også meget god fornemmelse for, hvornår jeg skal være lidt tavs. Okay, Lars, nu har folk, de ved godt derude på Facebook, at du spiller harmonika, så nu kan du godt lige være lidt tavs i en måneds tid. Så det er faktisk gjort her i sommerperioden. Okay. Har vi endda på min Facebook-profil, har I set det der klip, hvor jeg står ude på en strand og har harmonikaen i vandet? Ja, det har jeg set. Jeg fik harmonika-eksperten Claus, ja. Han gav mig en gammel harmonika, og jeg synes, den var så fed. Så jeg skal smide den ud, må ikke få den, du ved, ikke? Og så fik jeg den, og den er bare sådan en gammel fra 20'erne med sådan en lille bælg og sådan noget, ikke? Og folk spørger mig nogle gange, jamen kunne den spille? Den kunne ikke lade være med at spille, fordi der er flere toner, der satte sig fast, så den pikker hele tiden. Ja. Og jeg har taget en drøm om, ligesom Ike Skalø, der er sådan et billede, hvor han er nede i noget vand og sådan noget, og George Harrison også gjort det. Det er så meget. Så den skal bare med i vandet en dag, hvor det er dejligt vejr. Så vi tog til Vestjylland Camping ude ved Havnsø, og så hoppede jeg i vandet med pæn skjorte og hele lortet, og så tog nogle billeder derude. Men det kan lytterne gøre, det kunne også gå ind på min Facebook-profil og se, hvad jeg render rundt og laver. Ikke? Ja. Der er nogle meget sjove billeder og nogle sjove tekster og sådan noget. Ikke? Så det,
Men det må være en anbefaling til vores lytter. Ja, det er for meget gode feedback. Nu har jeg flere gange nævnt begrebet Facebook, men det er jo selvfølgelig kun en ud af mange forskellige muligheder for at skaffe sig noget at lave. Der er jo den helt gammeldags en, der hedder have en kontordag eller to om ugen, hvor man sætter sig ned og tager knoglen og ringer nogle folk op og siger, skulle jeg ikke komme og spille hos jer? Ja. Altså, hvordan går det med det? Jamen altså, jeg er så hamrende privilegeret, men jeg er også meget tålmodig, altså virkelig tålmodig. Så jeg har en filosofi om, at jobsene skal komme til mig. Ja. Det lyder lige på nettet til at være lidt arrogant, ikke? Men det er faktisk sådan, jeg har det. Selvfølgelig skal man nogle gange gribe nogle chancer, og hvis man ser en, der søger noget, så kontakter man vedkommende til, jeg er her. Altså, det skal man selvfølgelig, ikke? Men jeg prøver meget at gøre det sådan, at folk kommer til mig. Men det kræver også meget, jo. Ja, det er jo så nemt at sige. De skal jo lige komme først. Jamen, det kræver jo også, at jeg ligesom har mit materiale i orden og det der, ikke? Men nu snakker vi Facebook. Altså, det bedste i hele verden, det er øjenkontakt. Altså, ja. Suverænt øjenkontakt. Altså, gå ud, og hvis det er jobs, man mangler, så gå ud og møde nogle mennesker. Tag ud til nogle fester. Også dem, du gider. Altså, gå ud og... Ja, og når du er et sted, så får du lige sludret lidt med nogle folk i en pause, og du har altid lige dit kort med, som du kan give til dem, der spørger alt det. Ja, nogle gange er det bedre ikke at have kort med, fordi de skal bare lige have dit navn, så skal de nok finde det, hvis de vil have det. Ikke? Ja. Altså, det er også sådan noget, ikke? Ja. Jeg har stadigvæk, nogle gange jeg tænker faktisk meget over, altså, der var ung, inden jeg begyndte at leve og spille musik, der var sådan en lærerkar og sådan noget, ikke? Jeg har stadigvæk jobs den dag i dag, som er sådan nogle, hvad hedder sådan nogle efterdønninger, af det netværk, jeg skabte dengang for 20 år siden, der var pædagogmedhjælper. Mm. Altså, det er helt vildt at tænke på, ikke? Sådan er det jo. Ja, det er netværk. Og så er det selvfølgelig også det ultimative, det er, at man leverer en god præstation. Hvad for noget? ja, det er klart. Ikke ja, også? Og det er jo mange gange det, der kommer af det, ikke også? Altså, et godt job er det, der giver et nyt, kan man sige. Ikke? Absolut, og ting, det er meget sjældent, jeg kommer afsted en gang. Jeg bliver næsten altid booket på et eller andet tidspunkt bagefter igen, ikke? Og det er jo så også bare, hvad hedder det, et tydeligt bevis på, at du virkelig kan levere varen for de folk, der er der, ikke? Jamen, det kan jeg. De får det, de gerne vil have, og mere til, faktisk. Altså, ikke på den måde. det var vores tanker slet ikke. Det er en pæn podcast, det her. Men så er der jo det der med, at du udover at være dig selv, helt alene, hurra, jeg kan bestemme alt, så roder du også med at lave ting sammen med andre. Og så er der noget med afvejning af det ene og det andet, og hvor tjener du egentlig pengene og alt sådan noget der. Hvordan er balancen mellem dig som dig selv og dig sammen med de andre, du spiller med? Jamen altså, det sidste halve år, det har været et særligt halve år, det gider vi ikke snakke mere om, men der har det virkelig været 90% solojobs og 10% med halvdanskerne. Ja. Men det er ikke sådan, det er normalt. Altså der vil jeg sige, det er... Ja, jeg ved det, jeg har ikke regnet ud med familien en tredjedel med halvdanskerne, og så resten er solojobs, ikke? Ja. Eller, ja, så kommer det løse ved siden af, ikke? Jeg har ikke lavet nogen statistik på det. Mm-hmm. Det kommer også an på, altså, når vi er ude med halvdanskerne, det er jo koncerter, vi laver. Ja. Så det er jo de der, det kender I selv, de der koncertsæsoner. Det er jo aldrig, der er festivaler om sommeren selvfølgelig, ikke? Kan jeg huske dengang, der var noget, der hed festivaler? altså vinter og efterår, det er altid, der er travlt periode for halvdanskerne for eksempel. Der turnerer vi rigtig meget. Jamen allerede når jeg en lille forsamling der i halvdanskerne, så opstår det der med, at så skal man lave aftaler, og så er der noget med, hvis det skal blive til noget, så skal man overholde nogle tidspunkter, man selv er blevet enige om. Så har jeg afsat en periode måske, det ved ikke, om I kører sådan, eller om det er bare først til mølle hele tiden, fordi ellers hvis man har en periode, så pludselig dukker der et job op, hvor du, fordi du er alene, og måske endda mindst lige så stort navn som orkestret, fanden, så kan du ikke tage det, fordi nu har I en forpligtelse på hinanden. I må have noget med, hvordan man forpligter hinanden. Ved du hvad, altså når vi er tre, så er det så nemt at kommunikere, altså, så vi kører som en første mølle, altså. Og vi er alle tre enormt hurtige til at svare en sms. Har drenge, kan tage job den dato, så går der 10 minutter. Men vil man nu spille selvfølgelig, så er der svar tilbage. Ikke? Vi er meget hurtige til at svare tilbage. Så det er, og så, så får du god til at overholde, når det er aftalt, så er det en aftale. Ja. Og jeg har ikke oplevet, der findes også sammenhæng, hvor det ikke er en aftale. Nej, jeg venter mig at sige, altså, der har der været selvfølgelig visse situationer, hvor man siger, at jeg skal nok nå det der job, I skal bare lige vide, jeg kommer lige sidste øjeblik. Ja, så træder de bare lige vandet og sådan noget. Ej, der er vi enormt tjekket, der er ikke... Det er aldrig noget problem, altså. Men ja, man siger selvfølgelig nej til nogle jobs. Og også nogle gange nogle jobs, man helt ville have haft, i stedet for det, man har sagt ja til. Men med det, jeg spildes regler.
Jo, men det er vel ikke helt forkert gættet, at når du tager ud alene, så er der en chance for, at du kan få mere honorar, end når I tager. Ja, men på den anden side, så har Halvdanske med været i gang i så mange år, og vi begynder også at få honorar nu, da det begynder at ligne noget. Ikke? Okay, så det... Men ja, altså det er jo målt i timer. Ubeskriveligt meget nemmere at være alene. Altså ofte de spiller akustisk, ikke? Det er jo bare at tage harmonikaen ud af bilen, ud af tasken, 3-4 spil, ikke? Altså, hvor med Halvdanske, der vil jeg altid anlæg med, og det er mit anlæg, vi bruger, og så, som regel i hvert fald, ikke? Med mindre der er på stedet selvfølgelig, ikke? Så, altså... Men jeg kan lide begge dele. Altså, jeg synes, jeg elsker at spille alene, men jeg er også glad for, at jeg ikke kun spiller alene. Altså. Der er også noget fantastisk i at have de samme spil og sådan nogle ting, og det kan jo også have en stærk værdi. Jeg plejer som regel også personligt, jeg tager flere penge for at spille solo. Altså, jeg får flere penge, ligesom vi siger, ikke også, ved at spille solo, end ved at spille i en sammenhæng med flere, fordi det simpelthen også, jeg føler personligt, det er et hårdere arbejde at spille som solist. Man har den hele tiden, hvor det er. Det er jo rart at ligesom have den der ping-pong og så videre med de andre, ikke? Jo, det er rigtigt. Du har vel også, passionsprojekter, altså ting, som måske ikke nødvendigvis lige står over for lige at skal generere så og så mange koncerter og så videre, men noget, du brænder for, er musik. Jo. Som, jo, det har jeg, og det ligger meget på indspilningstingen. Altså, jeg ligger også meget på selvfølgelig kan man finde Halvdanskerne på Spotify og alle de der steder, det er klart. Men jeg har også i eget navn, under Lars Grand på Spotify og UC og alt det der, der har jeg nogle projekter, og det kommer der flere af i fremtiden faktisk. Altså, hvor det er, jo, det er både af passion, og det er ikke nødvendigvis, at jeg skal ud og spille med det. Altså, jeg har masser af idéer. Jeg vil ikke nævne dem for jer, fordi halvdelen bliver ikke til noget. Men altså, jeg har virkelig mange idéer, altså. Jo, du er fantasterne, hvad hedder det? Og så er der Lars Grand fantasterne, ikke? Ja. Vi indspiller også en plade her, eller en mini-album, plejer vi kalde det. Vi kalder det debutalbum, hver gang vi laver den. Altså, vi skal lave vores tredje debutalbum. Jamen, så tager man følelse af, at det er frisk, ikke? Så det holder os unge her til efteråret på et eller andet tidspunkt, ikke? Så det er drevet af passionen, men vi skal ud og spille med det. Vi skal ud på festivalen. Jo, det er mere sangskriver. Det er sangskriver, det er min egen sang, ja. Ja. De er meget sjove, der er lidt inspiration fra noget Balkan og noget Osvald Helmut og noget alt det der, ikke? Altså, synger på dansk øvrigt også og sådan noget, ikke? Så det kan lytte også begynde at lytte lidt på. Jamen, vi lægger en masse links ud til det ene og det andet i hvert fald, sikkert. Ja. Og der kommer jo også igennem den her podcast til at lyde masser af klip af de forskellige ting, du laver. Det er fantastisk, ja. Så... hvilket jo måske kunne være en anledning til, at lige har sat noget på nu. Det er de, der sender mig penge med jævne mellemrum i en konvolut med en betragtelig sum. Nogen, der sender mig penge, hvem er de overfor? Der må være en del sådan nogle sjove historier, du har været, altså man kan sige, du kan fortælle omkring, når det er, du ligesom har været rundt på alle de steder, du har spillet osv. Ja, det er det jo. Der er mange sjove historier. Er der nogen, du tør fortælle her i vores podcast? Altså, man kan sige, at de mere slibrige, dem kan man måske fortælle, når vi har slukket for. Der er faktisk en ret sjov historie, som et job, jeg spillede under coronaen, da man ikke kunne komme ind på. Det var et plejehjem, der ringede til mig. Ja. Det er nok det mest mærkværdige job, jeg nogensinde har spillet. De ringede og spurgte, hej Lars, de har en aftale den og den dato, og det vil vi gerne holde fast i. Men kan du komme og spille ude foran bygningen for plejehjemsbeboerne, hvor vi hejser op i en lift? Så tænkte jeg selvfølgelig, og jeg har været derinde flere gange på det plejehjem, så jeg kender godt plejehjem, der ligger noget inde på... I aftensol, er det ikke den her? Yes, seriøst. På ydre Nørrebro, noget der hedder Lundtoftegade. Jeg kender godt Lundtoftegade. Der er tre meget høje, store boligblokke på, jeg ved ikke, hvor mange etager der er. Det kan være, du ved det, Øjvind, 14-16 stykker. Ja, det er omkring. Ja. Så jeg tænkte, shit, vil de hejse mig op i en lift? Altså, kan en lift det? Altså... Jeg har gang på et gammelt hus, hvor jeg skulle rense tagrender i 5-6 meters højde på en stige. Det var jeg ikke glad for. Så jeg var sådan meget, du ved, tilbageholdende, ikke? Men så hende her, hun...
Men så fandt jeg så ud af, at det var ikke en af de høje bygge, det var så en af de der, det var i, det kan lytteren ikke se, men i gåseøjne er kun 5 etager, ikke? Mm-hmm. Ja. Nå, men så spurgte jeg så, at det der liftfirma, der så skal hejse mig op, altså er der en voksen med? Er der en med i liften sammen med mig? Ja, jamen der er en med dig. Ah, fedt nok. Okay, hvis der bare er en med, så tør jeg godt. Ja, så er den hjemme. Ja, så er den hjemme. Så var jobbet reddet, ikke? Det var sådan, at det går, ikke? Nå, men så kom jeg så til selve stedet, det er den dag, vi har aftalt. Og så kan jeg se den der, jeg ved ikke, hvad det hedder, det maskine. Det er en lastbil med så står der et eller andet Bjarnes Livsservice, eller et eller andet med meget store bogstaver. Jeg føler mig meget lille lige pludselig, ikke? Og så ham der, den ordentlige, store lift, der fyrer den med en god sikkerhedsvest, og jeg skulle pakkes ind i seler og alt muligt, og så hilser jeg på en lille fyr. Hej, jeg hedder Jens. Jeg er dronefotografen. Så shit, man siger dronefotograf. Jamen, fint nok. Altså, der var ret god stemning omkring det. Jamen, jeg tog det bare med. Jeg må joke mig lidt ud af det, ikke? Men jeg blev så hejst op i den lift, og så skulle køre langsomt op og ned i den lift, mens de der plejehjemsbeboere, de sad på sådan nogle terrasseagtige eller altaner et eller andet. Og så blev det ellers inde underholdt fra sal til sal. Det var meget ejendommeligt, altså. Men det var et meget stort setup. Altså, det var virkelig... Altså, den der lastbil, hvad den ikke har kostet, og dronepilot, eller hvad sådan noget hedder, dronefotograf, ikke? Altså, jeg tænkte på vejen hjem, at jeg kunne godt have sat den hyre lidt op, måske. Altså, det var en meget, meget mærkelig, men jeg fik nogle super fede billeder ud af det, faktisk. Ja. Og fik, igen, der har vi igen det der med at gøre sig opmærksom på sig selv, ikke? Mm-hmm. Så jeg lavede en god tekst og postede det på Facebook og sådan noget, og så fik jeg meget opmærksomhed på det. Ja, lige sådan en, den er vel meget god at lægge. Ja, hvis det er et godt billede i hvert fald, ikke? Fordi jeg er også lidt forfængelig. Man kan også se lidt ærgerlig ud med sæler og sådan en stor Bjarnes liftservice. Du ved, det kan også se lidt... Jeg har lidt svært med, hvis man griner af mig og ikke med mig, hvis du står, hvad jeg mener, ikke? Mm-hmm. Men lige den der, den var så crazy, at den... Jeg har slet ikke set det, du har lagt ud, men jeg havde hørt om det lift-halløj der, og det var mit indtryk, at der sådan havde din tilværelse været i nogle måneder hver dag. Jamen, for det meste har jeg jo stået nede i en baggård og sunget, ikke? Altså, det har jeg jo... men det har sgu også været vildt nogle gange. Altså, der var nogle bygninger ude i Rødovre, så lige ved Tårnvejsen, og det er også lige meget... kæmpe, jeg ved ikke hvor høj, 17 etager eller et eller andet, ja. Der har jeg stået med harmonikaen og sunget akustisk flere dage træk, faktisk. Altså op til alle beboerne? Ja. Og dig på gaden, der har du været på arbejde. Sådan græs af, ja. Og så tænker jeg, okay, det, kan de høre mig? Altså, er det ikke bare for åndssvagt? Så virker det her? Og så spørger jeg selvfølgelig, kan I høre mig? Ja, siger folk så. Jamen, jeg er helt op, kan I høre mig? Ja, siger de så, ikke? Altså, de kan sgu høre mig deroppe, simpelthen. Og jeg kan høre dem. Så der er noget med akustikken, der er heldig, ikke? Ja. Men jeg fik faktisk lidt problemer med min stemme på et tidspunkt. Det gjorde jeg faktisk. Altså, hvis du hele tiden er på de der udendørs rates, så skulle det da være mærkeligt at stemme, ikke? På et tidspunkt siger, det er hårdt, det er. Så det gjorde så også, at jeg tænkte, Lars, nu er du 47 år gammel. Det kan godt være, at du skulle prøve det der undervisning på et tidspunkt. Og det var en ny verden, der åbnede sig for mig. Så jeg ringede faktisk til min gamle gymnasieveninde, Camilla Tils. Mm-hmm. Og så spurgte jeg mig, Camilla, du er jo sådan en stemmetræner der. Ja, det er jo blandt andet. Så hun over telefonen lavede nogle øvelser til mig, som ikke, der var ikke nogen lyde i det. Det var rent stræk og tryk og alt muligt. Og det reddede simpelthen min de næste efterfølgende 14 dage. Så dagen efter, så kom jeg bare, yes! Og så var jeg på igen, ikke? Det var så vildt. Hold da. Så ligger det i kortene, nu har du også overvejet at tage et telefonisk harmonikakursus, ikke? Jamen altså, hvis du har tid en dag, så må du jo tage telefonen, jo. Ja, men det kunne det godt være. Jo, men altså, det var også det der med, sådan som min karriere er, altså jeg er jo performer, ikke? Jeg er altså entertainer. Altså, så jeg lige kan spille de rigtige... jeg kan godt spille, og jeg har en rigtig god rytme og akkordsans, og alt det der er i orden. Men det er ikke så vigtigt for mig, hvor mange toner jeg kan spille i sekundet. Altså, det er simpelthen ikke det, det handler om. Altså, det er noget andet. Ja, ja. Men jeg kan godt lide modellen, at hvis du kan mærke, at nu begynder det også at svide lovligt meget på stemmen, så i stedet for at lige tage nogle dage, hvor du så ikke spiller, eller i stedet for at have noget forstærkningsudstyr med, eller i stedet for at sige, at jeg må lige have nogle indendørsjobs,
så vil du bare lige tage en hurtig telefonisk briefing, så er den klar. Ja, men altså, jeg skulle bare sådan, bare sagde jeg også sådan en total kamikaze, ikke? Altså, man, det sidste, jeg gør, altså, med mindre det er noget med mine børn at gøre, eller et eller andet, altså, det sidste, jeg gør, det er altså at afløse et job, ikke? Mm. Altså, det gør man jo ikke. Altså, ej, der skal meget til, ikke? Men det gjorde faktisk også, at jeg købte mig et batteridrevet højtalersystem. Nå, så ja, du kan godt finde nogle af faktisk de her udendørs ting, der kan du godt finde på noget med, hvis det er nødvendigt. Jeg har bare ikke brugt det nu. Okay. Jeg har faktisk haft det liggende ude i bilen. Ja. De nye, de der soundbox, den der de unge render rundt med ude i byen. De nye soundbox, det der kan man faktisk sætte mikrofon til. Smart. Ja. Det kan da i hvert fald spille højt. Det kan det. Så der er ikke noget rum eller noget som helst på. Nej, det er jo rent. Nu går jeg så til noget andet, hvis jeg ikke har fået ind over her. Det er det der med forstærkning af harmonikaen, hvis det er nødvendigt. Har du noget indbygget? Ja, ja. Og hvad er det? Det er, jamen, jeg går ind til harmonika-eksperten. Jeg har to harmonika. Jeg har to Bugatti'er, som i princippet er identiske, bortset fra farven faktisk. Ja. Så den anden har lidt bedre stemmer. Sådan. De, i princippet er sådan samme størrelse. Og, ja. De her begge to, jeg tror, det er Sennheiser, han kører faktisk. Ja. Er det ikke det? Det er det. Det, han kører med, det er. Og det er jo simpelthen bare kondensator til mikrofoner, og det er jo bare et jackstick lige op i numsen på harmonikaen, og så kører den over anlægget. Og så, når det er nødvendigt, når vi er ude med halvdanskerne, for eksempel koncerterne, så er det jo altid med altså, så er der jo strøm på selvfølgelig, ikke? Ja. Og det fungerer. Men der bruger du også de indbyggede mikrofoner, gør du, ikke? Ja, ja. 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 Og det sender altså systemet i begge to, vil jeg gætte på. Ja, ja. Ja. Ja, det vil jeg tro. Altså, det smør Claus. Det vil jeg tro. Jamen, det altså, jeg har lært af klog og skade, at jeg rodede ikke så meget ved min egen harmonika. Jeg kan huske en gang, jeg kom til Claus, og til dem, der ikke ved det, så harmonika-eksperten hedder Claus. Ja. Så hvis der er nogen, der bliver forvirret over navnet, så er det bare det, ikke? Ja. Italiens vej, Amager. Ja, lige præcis. Det var en nytårsaften, da jeg var meget ung på min første Bugatti, og jeg havde drukket øl. Det jeg kan lige sige, som det er. Og så var der en af bassknapperne, der lige havde sådan en forsinkelse, når man trykker den ene ned. Altså, jeg kan faktisk huske sjovt, at det var D. Så gik det lige et lille kvart sekund, før den ligesom røg op igen. Det har jeg sikkert også prøvet. Uh-huh. Så tænkte jeg i min brænder, skide på det, mand. Ved du, har du ikke noget olivenolie eller sådan noget? Så jeg havde lige lidt olivenolie i og sådan noget, ikke? Og det skulle jeg selvfølgelig aldrig have gjort. Og jeg var meget, det er mange år siden, 20 år siden det her. Den reparation. Min reparation kostede, altså det, jeg tror, det kostede 3-4.000 kroner at få repareret min reparation, ikke? Så det gør jeg aldrig mere, det der. Ja, det er jo komisk. Det var måske heller ikke lige det bedste valg, vil jeg nok på. Det fandt jeg ud af. Sådan tre og olie, det er måske ikke lige det allerbedste. Nej, men du ved, altså. Ja. Nå, man lærer sin fejl om det. Ja, men jeg har altid været sådan lidt. Ej, jeg har ikke gjort noget, jeg ikke ville ønske, mine børn havde gjort, men jeg har altid været sådan lidt, du ved. Jeg kaster mig bare ud i det hele, ikke? Ja. Som det præst eller bære. Ja, det går meget godt. Det er også en rigtig god måde at få erfaring på, er det ikke det? Ja, jamen, det er lige præcis. Og så lige tilbage til det der med, hvordan man skaffer sig noget at lave, og alt det der, man lægger noget på Facebook og så videre. Hvad med det, der hedder byråerne, booker og sådan noget? Hvordan har du med dem? Jamen, det har jeg det rigtig fint med. Altså, jeg har ikke nogen fast aftale. Altså, man kan lave det med et bookingbureau. Det ved I selvfølgelig godt, men det er ikke alle, der ved det. Man kan lave sådan en management-aftale, hvor nogle af de store bureauer, de kan sige, okay, alt skal gå gennem os. Mm. Det er der fordele ved, og ulemper. Jeg kan egentlig bedst lide at være min egen herre. Det kan jeg næsten høre på, det ligger til mig, ikke? Men der er en del af de der bookingbureauer, der bruger mig. Nogle mere end andre, ikke? Nogle, der bruger mig flere gange om måneden, og andre. Der hører jeg fra dem 5 gange om året, eller sådan noget. Ja, så er det dem, jeg aldrig hører fra. Ja, dem kender jeg slet ikke. Det er dem, der kommer til mig jo. Altså, jeg er god til at forsyne dem med, hvis jeg går ind, og det er jo også en del af arbejdet. Nu siger jeg meget det der med, at job, der kommer til mig. Jamen, der er et andet stykke arbejde, der skal gøres, ikke? Jeg går ind og tjekker deres, hvis jeg er inde på Showbiz Danmark for eksempel, så holder jeg altid øje med, hvad skriver de om mig? Hvad for en billede har de af mig? Mm. Og hvis jeg ikke synes, det er godt nok, så prøv at høre en gang. I får et nyt billede, og så får I en ny tekst. Jeg kan skrive, jeg kan godt skrive, så det er fedt. Og så ser det ind. Altså, så på den måde vedligeholder jeg tingene, ikke? På nettet også. Det er men meget stort. Men jeg tør ved med, at ligesom mig, så får du garanteret langt det meste selv. Ja, bookingsbyråer, det der, det er en mindre del af det. Du får sgu det meste selv, tror jeg. Ja, altså ja, det gør jeg selvfølgelig. Altså. Men det er ligesom om, at når man samler det hele i en pulje, så ja, det går sjovt på. Det går ret sjovt på at lave en statistik på det, ikke? Altså, hvordan kommer jobsene egentlig? Hvor meget, det meste er der jo gengange på en eller anden måde, ikke?
og hvor meget er booking, og men noget andet, der også giver mig mange jobs, det ved jeg ikke, om, det, om I kender det også, det er det der med ens musikervenner. Hvis ja. I har en ven eller veninde, der spiller musik, så har de jo et kæmpe netværk. Så ringer de jo og spørger, hvad hvis der også skal bruge en harmonika og spille, kender du ikke? Ja, det gør jeg da. Ja. Ikke? Altså, min musikerven, det genererer faktisk også en hel del til mig. Det er. Tror jeg også, at det er jo et kludetæppe. Ja. Men stadigvæk, altså, sådan nogen som alle os, der sidder her omkring bordet, jeg tror egentlig ikke, der er nogen af os, der har byråerne som den største leverandør. Nej, nej, absolut ikke. Nej. Nej. Men sådan er det jo, altså, man kan sige, nu skal du heller ikke afgive alle dine hemmeligheder omkring, hvordan du er, ligesom, hvad hedder det, for dit virke til at fungere. Men det er jo klart, at man kan sige, og igen det der med at vende der, det er jo også fordi, at, som vi snakker om, det der med det elitære, som det I gerne vil have frem, det der med, at der er ikke så mange af os, så det er jo klart, at harmonikaspilleren er noget sværere at finde, end det er at finde en guitarist og en bassist, og hvad det nu ellers måtte være, ikke også? Helt sikkert, ja. Jamen, det er rigtigt. Så, men man kan sige, det er jo altid rart, når det, at man bliver ringet op, kan man sige. Det kan man godt sige. Det er det bedste. Jamen, det er da helt sikkert. Altså. Eller blive ringet op, end selv, der skulle til at ringe rundt, er du da sindssyg med. Ja, ja. Jeg burde jo gøre det. Det er jo det, de fleste andre gør. Jeg burde jo lave sådan en plan. Så ringer der til at skrive ned, hvad de svarer, og jeg får det gjort. Altså, det er en anden måde, jeg har gjort det på. Og min erfaring er nu heller ikke, at det nødvendigvis lige er de bedste løsninger. Og som du selv siger, det er noget sjovere, når det er, at telefonen ringer til en, ikke? Og så, hvis man så har den tålmodighed, som du så også siger, du har, jamen så har man jo så sig også en forhandlingsfordel. Ja, lige præcis. Men det kommer også på, hvad genre man bevæger sig i. Altså ikke musikgenre, men der er jo forskel på at tage ud og spille til foreninger og plejehjem og firma-events og sådan noget, ikke? Ja. Som deciderede koncerter for eksempel. Ikke? Altså hvis man skal arrangere koncerterne, så skal man ringe rundt til stederne. Altså kulturværftet i Randers, eller hvad det hedder derop, altså de ringer ikke til halvdanskerne. Nej, nej. Altså, der skal vi selv stå for kontakten, ikke? Det er klart. Så det kommer an på, hvilken type jobs man går efter, selvfølgelig. Koncerterne, der skal man sgu. Der har vi en masse fra halvdanskerne. Han har været altså absurd god til det. Ja, han er ret produktiv, når det kommer til at ringe rundt, ikke? Ja. Altså, det er rigtig godt. Men de andre jobs, der har du allerede sagt, hvad det handler om. Det skulle gerne være sådan, så det ene arrangement sælger det næste. Altså, de ting, man laver, skulle gerne føre det videre, ikke? Jo, det er det. Men det sjove er jo sådan set også, fordi at til at starte med, da det var, vi lavede harmonikanøren de første episoder, så havde du jo blandt andet, Øjvind, sådan ligesom en plan med at finde ud af, hvor mange der egentlig levede af at spille på harmonika. Ja. Og jeg må jo faktisk egentlig, hvis der er jo sådan, skal komme med en semi-konklusion på noget af det, så er det næsten våge at påstå, at det er som regel alle dem, som ikke kommer på harmonikatræf, der lever af det. Og er det godt. Det ligger tæt derhen af, tror jeg. Altså, det er en grov, hvad hedder det, konklusion, fordi der er selvfølgelig også undtagelser i den retning der, men langt de fleste er jo folk, som ligesom har fået harmonikaen til sig, ikke igennem harmonikamiljøet, men fordi at man har været inspireret, kan man sige, af instrumentet i en anden sammenhæng og så videre, eller som for dit vedkommende, Øjvind, jamen du spiller på det, der ligner en harmonika mest, så er det ligesom været den retning, ikke også? Så, og som vi har også, altså, man kan sige, vi kommer også til at tale med flere andre harmonikaspillere fremadrettet, som jo egentlig ikke har bevæget sig på harmonikatræf overhovedet, men har levet af det i bedste velgående i en menneskealder. Altså, det er en af mine motivationer for at lave det her, det er at hjælpe dig rundt, du som kommer fra det rene træfmiljø, og så viser dig, der findes alle mulige andre. Ja, lige præcis. Jo. Men jeg kommer jo også andre steder end harmonikatræf, ja, men jeg må så til gengæld sige, at det er jo så en sjov ting, som ligesom at opleve, også fordi nu snakker vi også om den tilgang, vi har til instrumentet, og hvordan det er, at vi ligesom har lært os at spille tingene. Og det virker jo ikke som om, at nogle af jer nødvendigvis har følt jer inspireret af andre harmonikaspillere, men mere instrumentet som sådan, og så har I ligesom fået jeres egen tilgang til, hvordan og hvorledes skal jeg nu lære at spille på det, hvor det er, at jeg, om ikke andet i hvert fald, via harmonikatræffene har haft masser af folk, som har haft mening om, hvordan og hvorledes man skulle spille på det. Ja, ja. Så min tilgang til det har jo været fyldt med, man kan sige,
folks erfaringer. Ja, og du har haft lærermestre omkring dig, ikke? Altså, jo, det kan man jo sige. Ja. Også på trods af, at jeg jo ikke har haft decideret lærere. Ja, ja, som ja, lige præcis. Men, ja, vi andre har mere haft, når nu spiller jeg på det her instrument, hvordan skal det fungere sammen med de andre? Nemlig. Altså, der er, det er jo ikke på den måde harmonikaklub, det er jo jer for træf, der er helt mærkeligt. Ja, ja, det er åbenbart. Men jeg tror, altså... jeg har jo, det har jeg hørt flere sige om mig, ikke? Altså især da jeg begyndte med harmonikaen, eller flere der har sagt, at Lars, du har jo egentlig bare den måde, du spiller harmonika på, du kunne godt høre, det var lidt anderledes, end det man normalt forbandt med harmonikaen. Ja. Det er jo egentlig bare, at du har taget en elgitar, og så det du spiller på elgitaren, spiller du bare på harmonikaen nu, ikke? Altså, det lyder lidt som en joke, men altså, jeg forstår godt, hvad det mener med det, ikke? Altså, ja. Det bliver jo mere rytmisk og mere becifringsbaseret, den måde, jeg har gjort det på i hvert fald, ikke? Ja. Og formentlig også, man kan sige, der kan vel også være noget dynamisk i den måde, man spiller på. Ja, lige præcis. Nå, men jeg skal da også blankt erkende, i mine unge dage, meget af det, jeg lavede, det udsprang jo også af, at jeg ikke havde evnen. Jo, jeg havde evnen, men jeg havde ikke rutinen til det. Og det har jeg også hørt Johnny Cash sige, for eksempel. Ikke? Altså meget af det der med, at den musik, de spillede, altså det der enge dum-tsk-dum-tsk-dum. Nemlig. Jamen, han siger jo selv, de kunne ikke spille det der avanceret. Så måtte de finde på deres egen måde at gøre det på. Så det gør jeg også som ung, ikke? Så er det selvfølgelig blevet avanceret med årene og alt det der. Ikke? Jo. Men det er jo sådan, det starter. Ikke? Men det gør det jo princippet også nemmere at være unik. Ja. Og det vil også, man kan sige, for dit vedkommende, også en af årsagerne til, at du jo også er så succesfuld som harmonikaspiller. Jo. At man kan sige, du har en, man kan sige, det er tydeligt at høre Lars Grand, når det er, man hører en indspilling. Ja, ja. På samme måde, som jeg føler, det også er, når det er, man hører Øjvind Aargaard. Det er vi er jo sikkert ligesom dem, vi selv er. Jo. Og det er ikke så forfærdeligt påvirket af en eller flere andre harmonikaspillere. Ikke for mit vedkommende, jeg kender sgu ikke nogen... Jeg kender nogle få, men ikke så meget. Men nej, for mig har det altid været... Vi er fuldstændig ens med det der. Det er, hvordan kan man spille på den? Ja. Ud fra, hvad jeg kunne i forvejen, så tilpasser man det til det. Og som nævnt, nogle gange sindssygt upraktisk, når man ikke har fået nogen til at vise alle de nemme løsninger, så har man nogle gange indlært sig nogle tumpe løsninger. Og i Hamborg han dans en skye på byens bedste bordel. Så nu tager jeg et fuldstændig spring. Ja. Der må have været et eller andet tidspunkt, hvor du kunne se, så nu skal jeg ikke gå og have de der andre sidejobs, jeg har haft og sådan noget. Nu skal den her maskine til at lette, så nu skal jeg simpelthen til at leve af at spille. Ja. Hvordan var lige den overgang? Jamen, altså den har selvfølgelig været flydende, og det har aldrig været som en stor beslutning på den måde, men altså jeg har jo altid spillet i starten, ikke særlig mange jobs om måneden, men så kom jeg over, og så kom der flere og flere jobs på, men jeg har aldrig haft et fuldtidsjob til gengæld. Nej. Så jeg har altid arbejdet sådan en halv tid og sådan noget ved siden af musikken. Ja, men det må være lang tid siden, du har haft halvtidsarbejde. Ja, det er 15 år siden nu, sådan cirka. Ikke? Og så jeg på et eller andet tidspunkt er den definitivt lettet, og så du skulle sige, nu slipper jeg det der. Ja. Ej, men det sidste job, jeg havde, det var nede i Greve på en produktionsskole, som havde en musikafdeling simpelthen. Ikke? Der var jeg nede, og det var også bare sådan 15 timer om ugen eller sådan noget, ikke? Og der blev jeg sat, Lars, kunne du tænke dig at tage de der punkholder dernede? Den er jeg med på. Så jeg stod med ham, og de harmonika og punk, det er en ret god kombi. Ja. Så de der unge, de spillede ikke så godt, men de havde det skide sjovt. Ja. Så jeg havde det der punkhold der, men jeg kunne godt se, at min telefon, den begyndte at ringe. Altså især den periode, rigtig meget i arbejdstiden, ikke? Og jeg tog den. Jeg har altid været inkarneret ikke-ryger, så den er man lige, jeg går lige ud og ryger. Det har jeg aldrig gjort. Men jeg har så heller ikke været nærig med at snakke i telefonen i arbejdstiden i forhold til jobs og sådan noget. Ikke? Og så lige pludselig, det kunne godt være, ej, hvor det var. Altså, hvad fanden skal jeg bruge de her 15 timer om måneden? Det er to jobs mere, spillejobs mere om måneden, så det tjente ind. Ikke? Så sagde jeg simpelthen op. Altså,
Og fra du sagde op, så kom der ikke lige pludselig, åh, der var lige dykket ud af helt på røven igen. Nej, ikke sådan, da Danmark ligesom lukkede ned i marts, ikke? Altså, ja. Hvor jeg troede, jeg skulle have job, det viser ikke at være nødvendigt, ikke? Men nej, der har jeg ikke været. Men jeg heller ikke, jeg vil også vente om at sige, altså hvis der sker noget med mig, eller med verden omkring mig, jeg er ikke for fint til at gå ud og finde et arbejde, hvis det skal være. Altså, så det er fint, jeg vil hellere spille, altså jeg elsker at spille musik, men altså, jeg vil da hellere gå ud og have et deltidsjob ved siden af, så få lov til at spille musik stadigvæk, ikke? Altså, ja. Men det kommer ikke til. Prøv at høre, der er ingen vej tilbage. Jeg må da være. Jeg snakker ikke med en gammel. Nej, jo, han var faktisk gammel, men et tidligere vagabond. Ja. Jeg elsker sådan noget. Jeg elsker, når folk har en historie. Ikke? Mm-hmm. Han sagde til mig, ja, må det være Lars. Det sværeste var ikke at vagabondere. Det var nemt nok. Det sværeste, det var at holde op med det igen. Mm-hmm. Altså det der med, at jamen, det var bare svært at vende tilbage til det der almindelige liv med kone, og han fik børn og sådan noget. Ikke? Altså, og det kunne jeg bare genkende så godt, det der. Ikke fordi jeg tænker, at jeg skal vagabondere eller noget. Nej, det er jo vakker lige at være musiker. Ja. Jamen, når først man er det her. Ja. Altså, ja, altså, er det hyggeligt morsomt at køre 50.000 km om året? Næh, det er da ikke hyggeligt morsomt. Jeg hygger mig ret godt i en bil. Altså, så er der podcast. Så må det man høre harmonikanørderne. Så kan man høre harmonikanørderne. Ja. Det har jeg så også gjort. Så det der liv, og det er også det, når man snakker om andre musik, det kender jeg også selv, det er jo ikke kun det, de der 2x45 minutter, man spiller, eller hvor meget det nu er, man spiller, det er jo hele livet omkring det, kontakten med menneskerne, og ude at se Danmark, er du sindssygt, vi kender jo Danmark, hver en forsamlingshus har vi været ude på i hele landet, ikke? Altså, ja, og hvis du spørger Øjvind om en afkørsel på en jysk motorvej, så vil han kunne fortælle lige nøjagtigt, hvilket nummer det har. Ja, lige præcis. Ja. Mener du det? Ja, det er jeg næsten sikker på. Ej, Ragnarhøj 54? Ja. Randers Syd. Randers C40, så der er ikke noget, der hedder... Jo, Randers Syd, den hedder sgu 41. Ja. Fordi så kommer Sønder Bro. Det er... jeg er sikker på, hvis vi sagde Odense C... Undskyld. Ja. Odense C er 50. Det er som folk, der arbejder i postvæsenet, de kan også alle de der uden... Ja, det er fordi 41, det er et rigtigt træk på motorvejen. 41, den er der ikke. Det er nemlig der, hvor det der Gudenås cafeteria ligger. Der står ikke 41 nogen steder, men de har bare ligesom regnet den 41, og så kommer 42 og 43. Så med andre ord, man kommer til at kende landet. Ja, det gør man. Ja, det. Og det kan jeg godt lide. Altså, jeg synes, det er fedt, men ikke kun landevejene og afkøbningen, sgu også forskellige miljøer. Ja. Altså, man får bekræftet en masse fordomme, og man får også banket en masse fordomme væk, ikke? Altså, det kan jeg sgu godt lide med det her. Altså, det der, det ene, jeg har prøvet en gang samme dag, at spille op i en kæmpe, kæmpe villa for en eller anden kendt, jeg ikke vidste, hvem var, til en fest, og så op i Gentofte Rungsted eller sådan noget. Kom nu, du kan godt huske, hvem det var. Nej, jeg ved faktisk ikke, hvem det var. Det var direktøren for et eller andet. Ja. Jeg ved det faktisk ikke. Det er også lige mad. Ja. Så bagefter, så skulle jeg ned og spille i sådan et beboerhus, ned sådan et socialt boligkvarter nede i Ballerup. Altså samme dag, ikke? Og der er jo meget ofte fire jobs på en dag. Det har jeg selvfølgelig også prøvet masser af gange. Ikke? Og det synes jeg bare er vildt fedt. Og det er ikke sådan et eller med, at dem, der bor i Ballerup, de er ikke så fedt. Altså, det er folk, der har skide søde begge steder på hverdags måde. Ikke? Altså, og det er sjovt at opleve kontrasten. Ja, det er det nemlig. Fordi det er garanteret næsten det samme musik, du har spillet. Fuldstændig samme repertoire. Ja, det er det, de hyrer mig på, ikke? Altså, ja. Det er jo det der, når man hører en harmonika spille, ja. så er det ikke for at høre Rammstein, vel? Altså, så det kunne være sjovt. Ja, måske. Men du har ret, og det er jo meget sjovt, at man kan sige, at det kan fungere. Ja. Både på et plejehjem og til en high society fest, ja. Eller hvad det nu måtte være, ikke? Ja, lige præcis. Ja. Det er jo fantastisk. Ja, det er en af de fede ting ved det, ikke? Altså, ja. Vi kommer rundt og ser det hele, ikke? Altså, det er... Og man kan godt fornemme, at det kommer du til at blive ved med, ikke? Jo, det er det, jeg siger, der er ingen vej tilbage. Altså, hvad skulle jeg lave? Altså, helt ærligt, man. Men altså, man bliver jo også grebet af det, man kan sige, som selvstændig, så bliver man jo også, altså man, en ting er, det er rigtig fedt at komme ud og spille musik, men der er jo også en vis form for tilfredsstillelse i, når det er, at kalenderen bliver fyldt. Og sådan nogle ting, altså det er noget, man har klaret på egen hånd. Altså, ja. Det er ligesom ens eget håndværk, man helt over af. Entreprenørsiden. Ja, ja, kan man absolut, sige. Jo, helt sikkert. Og det er jo ikke et spørgsmål om, at sådan nødvendigvis skal tænke sådan kapitalistisk eller noget i den retning der, men det er bare, altså det må jo også være som en håndværker, der har stået og
hvad ved jeg, en maler, der har lavet et smukt maleri, eller en håndværker, der har lavet en stol, eller hvordan det nu må være, ikke også? Eller som dreng, da man byggede en togbane, og så var man i stykker med det samme, for det var det spændende at bygge den. Men det er jo det med, at altså, det for mig, der handler om at lægge identitet i det, man laver, ikke? Selvfølgelig, ja. Altså, og det gør jeg. Altså, der er sindssygt meget identitet i det for mig. Altså, jeg er egentlig en omvandrende tegneseriefigur, ikke? Ja. Altså, som jeg selv har tegnet i øvrigt. Altså, det er jeg, og det er jeg rigtig glad for, og det synes jeg selv, jeg har lavet, ikke? Der er meget identitet i det. Ja. Altså, det der med at spille musik og få kalenderen booket ud, og selv have skabt det hele et eller andet sted, med hjælp fra andre selvfølgelig, ikke? Ja, ja. Og hele sporten i at sige ja til, nu skal jeg op i den der kran til, jeg ved ikke, hvor mange etager så højde, og gennemføre det, ikke? Ja. Ej, jeg må sige, men der følte jeg mig ikke super sexet der, men det var sjovt. Det var det. Ja. Men det var det. Der kommer nogle oplevelser, man ikke har fået, hvis det var, du havde været nede på produktionsskolen stadigvæk. Ja, lige præcis. Ja, ja. Ja. Og det er jo fascinationen ved at være selvstændig og sådan nogle ting. Så kan man så sige, at så kan det så også være de udfordringer, jeg kan følge med, når det er, at telefonen ikke lige ringer. Ja, jamen, det er rigtigt nok med. Altså, jeg holder op. Altså, nu har jeg været i det her spil så mange år. Jeg bekymrer mig ikke mere. Altså, jeg synes, jeg har prøvet så mange gange, så det, ja. Så måske ikke lige den måned her købe det der nye jakkesæt, jeg trænger til, vel? Altså, så bliver det jo måneden efter. Altså, så regulerer man bare sit forbrug lidt, du ved, og håber på, at bilen ikke går i stykker, ikke? Ja. For hvad er bilen? Det er altså vores vigtigste arbejdsredskab. Ja. Altså, det er det simpelthen. Det er bedre at spille et job på en væltmeister, end at have en meget dyr harmonika til 300.000 kroner, og din bil ikke kan køre, ikke? Altså, ja, så kan harmonika være totalt ikke. Så bilen er det svageste led et eller andet sted, ikke? Ja, faktisk. Ja, ja, det må have sket. Men der, vi må jo håbe på, at der kommer rigtig mange kilometer på bilen stadigvæk. Jamen, det gør det da helt sikkert, altså. Utvivlsomt, altså. Og du har stadigvæk masser at lave fremadrettet også, som det ser ud lige nu. Ja, altså det man kan sige, uden vi skal snakke alt for meget om det her åndssvagt corona, men det jeg mærker, det er, at jobs, de er mere kortsigtede. Ja. Det vil sige, folk de ringer, hej, kan du komme i næste uge? Ja. Det er ikke, hej, kan du komme til jul? Altså, hvilket i dag er om små folk ikke at planlægge til. Nej, det gør jeg nemlig ikke. Det er mere kortsigtet. Det betyder så også, at kalenderen den er om 2 måneder, den er ikke super fyldt ud. Nej. Men det bliver den, ved jeg. Jeg ved, den bliver det, fordi sådan har det været nu et halvt år. Nu er jeg allerede begyndt at vende mig til det her, at det er sådan, ikke? Jo. Men når det så ikke lige drejer sig om jobs og så videre, har du så nogle, man kan sige, nye ting, som man sådan, altså nu snakker du om, at du havde 25 projekter, og det er jo ikke sikkert, at halvdelen blev til noget og så videre. Men har du noget, du ved, der ligesom bliver til noget, som der er, du sådan ligesom ser frem til, der skal ske fremadrettet? Ja, altså både jeg og nej. Altså, nu skal vi indspille, Lars Grand er fantastisk, og vi skal indspille nogle nye sange. Ja. Mine sange. Jeres tredje debut, eller hvad sagde du? Vores tredje debutalbum, ikke? Ja. Ja. Så vil jeg også gerne lave noget vise sang, altså med min egen sang. Det bliver noget med mit eget. Ja. Det bliver formentlig det næste. Og så kunne jeg også godt tænke mig at lave noget instrumentalmusik. Ja. Det kunne være super fedt. Sådan lidt inspireret af lidt filmmusik eller Godfather og Amelie fra Montmartre og lidt i den genre, ikke? Mm-hmm. For det andre, Jan Tiersen der, ham der laver den Amelie, det kender jeg selvfølgelig godt. Ja. Det er jo ikke super, det er ret enkelt det han laver, og det er meget fascineret af faktisk. Men afsindelig gode melodier, men enkle melodier, ikke? Ja. Så når det kunne jeg godt tænke mig at lave. I skal ikke konfrontere mig, hvis jeg ikke laver det. Fordi det... Nej, vi håber da bare på, at når det kommer ud, så må du endelig sende det til os, så det er helt sikkert lejlighed til at spille en bid af det. Ja, det synes jeg kunne være ret sjovt at lave sådan noget, ikke? Ja. Men det er jo det er båret af passion. Det er jo ikke fordi jeg tænker, at det er for mange jobs i. Men det er jo altså mange gange, så skal vi også ligesom have et eller andet, vi sådan går og glæder os til, vi skal gøre, ikke også? Jo, men det er også med til at tegne et billede af os, ikke? Altså det der med, det er jo nogen, der spørger jo, hvis jeg er ude og underholde, prøv at spille noget, du allermest har lyst til at spille. Ja. Jamen for fanden, man, jeg kan da ikke stå og spille Nick Cave eller et eller andet på plejehjem, vel? Altså, det ville være en dødsejler, ikke? Men når jeg kommer hjem og har nogle andre sideprojekter, så kan jeg godt gøre sådan nogle ting der, hvor det gør jeg for mig selv, ikke? Og du kan jo tillade dig at eksperimentere med både det ene og det andet, fordi du ligesom os andre, der lige er samlet her, vi har jo den usandsynlige fordel i forhold til en trompet for eksempel.
som måske ikke kan spille så mange solojobs, men via instrumentet, så kan vi jo alle sammen hele tiden, okay, jeg kommer bare en mand. Og så kan man sige, hurra, jeg er et helt orkester, og det gør, vi har jo gode chancer for hele tiden at kunne holde den kørende på en måde. Præcis, ja, det er det. Ja, for vi har akkorder den ene side, og melodi den anden, ikke? Altså, det er det fede ved harmonikaen, ikke? Mm. Men altså, man kan også sige, altså, de her mandoliner, jeg har hængende her, altså, det er sådan mit fritidsprojekt, ikke? Altså, ja. Selvfølgelig kommer man til at høre noget mandolin på min kommende albums, det gør man, men det er ikke noget, jeg skal have med ud at spille, eller... Nej. Det bliver ikke sådan noget mandolinspilleren.dk. Altså, jeg tænkte, det gør det altså ikke. Det er rent hobby, altså. Ja. Og det er jo også noget, jeg har tænkt meget over. Det er, skulle jeg lige tage elgitaren frem en gang imellem? Skulle jeg lige lave et eller andet for at nå lidt bredere ud og sådan noget? Og jeg går også nogle gange i gang med noget. Men så, nej, jeg vender sgu altid tilbage til harmonikaen, altså. Faktisk. Så, ja. Den hænger på mig. Bliver ved med det. Ja. Ja, det er det. Og det lyder nærmest som om, det er noget nær den bedste, man kan sige, afslutning på sådan en podcast, sådan ligesom at sige, at harmonikaen, det er ligesom er det alt overskyggende, ja. Når det kommer dertil. Ja. Lars, det har været super, super hyggeligt at kunne få lov til at besøge dig, og vi er glade for, at du vil være med i vores podcast. Det var en kæmpe fornøjelse. Super hyggeligt. Og smider selvfølgelig masser af musik ind i den her podcast, så det er, man får masser af mulighed for at høre forskellighederne, og smider links ind og så videre. Og man kan jo selvfølgelig altid i vores show notes gå ind og se, hvad det er for noget musik, der bliver spillet. Og så kan man selvfølgelig gå ind på Spotify blandt andet og finde de her musikstykker, og måske finde flere ting fra de respektive albums og så videre. Men vi er tilbage igen, og nu lukker vi af for podcast nummer 27 med denne happy ending. Farvel. Farvel. De bedste ved hende at hun er min.